Hej og velkommen til vloggen. I dag er det i 4K, fordi jeg kan. Vi er på vej, vi skal i vuggestue, og som den klaphat jeg var, så i går så tænkte jeg, jeg gider ikke til at cykle med alle hendes overtøj og regntøj og sådan noget hjem fra vuggestuen. Så det lød jeg være ved vuggestuen, for jeg tænkte, det regner nok ikke i morgen, for det var slet ikke gjort i dag, der var det. I går var det solskin og alt muligt, og nu der regner det, så jeg kan ikke rigtig cykle, fordi så vil, jeg har regntøj, men Freja hun vil ende med at blive plaskvåd, så vi tager en taxa lige i dag på grund af det. Jeg har helt glemt at vise jer det her. Det er egentlig ikke noget jeg har glemt, men jeg synes bare det var så nasty, så jeg ikke rigtig har lyst til at vise det. Men min negl, den er blevet helt f***et, det der er tilbage af den. Jeg ved ikke, jeg tror ikke rigtig, jeg kan lige prøve at tage. Kan I se den? Så ja, den ser ikke helt god ud, det der er tilbage af den. Jeg fik betændelse i den hernede, og så hvad hedder det, så er det gået over, for jeg fik noget penicillin imod det. Så er det som om, at neglen var begyndt at vokse ud fra siden af, sådan mega kogeren. Og så begyndte den at vokse, altså så, ja, så gik det af, så er det egentlig bare sådan, så det, jeg ikke reddet noget, eller jo, jeg har reddet noget af det af, men det er sådan, som om det bare faldt stille og roligt af sig selv. Det var mere bare løs. Det er rimelig mærkeligt. Det synes jeg bare lige skulle vide. Og så havde det blevet en titel til i dag. Så har jeg fået redigeret sådan noget, og jeg skal ned og hente Freja nu. Så vi skal ud i bus, og så skal vi få hentet Frejsi. Vi hurtigt hoppet Netto lige at købe aftensmad. Det kan jeg lige så godt gøre nu, ja, inden jeg henter Freja. Så vi skal i Netto. Hvad er det, du laver, Louise? Jeg holder lige min veninde opdateret med tordenvejret. Louise, hun er bange for torden, så hun sidder inde på sådan en hjemmeside. Hun sidder på sådan en hjemmeside og holder opdateret med, hvornår der kommer lyn. Så altså, det er ligesom at se et eller andet, der prøver at lande et fly. Der kommer et højt nu. Hej, så har jeg redigeret første video, den er ved at rendere ud. Imens den gør det, så vil jeg lige hoppe ned i Fakta, for den lukker lige her om lidt. Jeg vil lige have noget cola, fordi jeg er til, ja, jeg er overvægtig. Jeg er heldigvis forholdsvis sådan rimelig tidligt færdig med første video allerede. Selvfølgelig, den er ved at være 10 klokken, så den anden, den er nemlig næsten også færdig med. Mangler stadig lige en del, men jeg håber at blive sådan okay tid færdig med den, så det ikke bliver klokken lort. Fordi jeg vil gerne nogenlunde tid i seng, så jeg kan komme tidligt op i morgen, når Freja skal i vuggestue igen, for det skal man jo også om fredagen. Men nu vil jeg få købt noget sodes, og så ses vi om lidt igen. Nå, klokken den nåede alligevel at blive 12, det er den nu. Det er lidt noget øv, men det er ikke så meget at gøre noget ved. Husk forresten at gå ind på Cartoon Networks YouTube-kanal, fordi faktisk nu her klokken 1, hvor den her blog er kommet op, klokken om en time, der livestreamer de næste afsnit show-agtigt af det der Cartoon Networks store quiz. Så gå lige derind og se, der er vært nemlig, hvis I ikke har set det de sidste par gange, så ligger de andre afsnit der også. Jeg linker lige hernede i beskrivelsen, og så er der nok også et link op i infokortet, som er... Det strider ud lige nu her på stedet. Men gå ind og se det. Velkommen til den store Cartoon Network quiz. To børn battler om, hvem der ved mest om deres yndlingsshow. Wow. En skør vært. Der er sjove og udfordrende konkurrencer. Stop! Og vildt lækre præmier. Fik der en del gevinster ned, kan jeg se. Er det cocktailpølser? Når det så er sagt, så vil jeg hoppe i bad nu. Jeg vil tage et koldt bad. Det lyder måske lidt dumt. I tænker, Kasper, skal du ikke sove nu? Det skal jeg, men jeg
sveder rimelig meget af at sidde foran computeren og redigere. Og så tænker I nok, Kasper, du er da godt nok i dårlig form, hvis du kan svede af at sidde og redigere. Nej, det er fordi computeren den bliver rimelig varm, når den bare står og koger der. Så ja, nu vil jeg hoppe i bad, tage et koldt bad forhåbentlig, kunne falde i søvn bagefter, og så ses vi i morgen. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og tryk på den lille klokke. Og så følg mig på Instagram og alle mulige andre steder. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.